Og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Minecraft og Sprite Games. Og det værre, at den her video ikke bliver særlig stor. Vi venter bare lige på, at vi kommer ind. Så gå bare lige ind igen. Ja, det går lidt tid. Gerne ud. Så kommer jeg på et lort game. Det er virkelig fedt. Jeg kan godt lide at smide andre folk ned derfra. Øj, nej, vi er begyndt. Nej, det sker. Så. Jeg bruger bare sværet. Og skal jeg bare spille. Nej, det skal jeg. Jeg vil slås. Creepy. Okay, hvad er der helt deroppe? Ej. Der er så lige en hacker. Det er ikke særlig godt. Ej, ham skal jeg så ikke lige komme og slås med. Han er egentlig weird. Jeg håber ikke, der er nogen hacker i det her game. Og hvis der er, så går jeg. Ej, kom nu. Kan det ikke gå lidt hurtigere? Ja, meget hurtigere. Det her er langsomt. Ja, han er hacker, hvis han er allerede deroppe. Bare på 3 minutter. Skal vi lige efter dig, ja? Ja, han er rimelig hacker. Please stop. Stop it. Hvor blev du helt sort? Yay, du går ud dernede. Det er ikke særlig godt for mig. Ja, nej. Nej, du. Det var så lige en weird pige. Det gør bare lige noget. Hvordan kunne jeg komme ind på sådan en? What the? Okay. Jeg er spectator. Jeg er spectator. Nej. Jeg gider ikke være spectator. Crossfire. Indtalen. Så, det var meget nemt. 1 minut og 15 sekunder. Et minut. I kan også sige, om jeg skal sådan spille hvad det nu hedder, survival, sådan ikke multiplayer, ikke sådan noget som det her, sådan at man er alene og sådan andre skal have internet til andre, så de kan joine.
fejler den noget i den stil. Det tager lang tid. Yay. Nej, hvorfor er det startet nu? Jeg var ikke klar. I næste fik jeg en ups. Jeg skal bare skynde mig. Skynd mig. Iris nu. Han er bare alt. Fuck. Damn. Aha, jeg vandt. GG. Han var meget på mig. Hej. Skal du fight imod mig? Det havde jeg ikke så lige set komme. Bruger du guldsvær? Hvorfor? Er det bare mig, eller jeg er bare sygt god? Eller er det bare andre, der bare giver mig chancer? Er der 2 kills? Jeg har... Ja, der er Timo. Der er Timo. Nu. Jeg imod dem. Glem det, jeg vinder aldrig. En af dem er nok VP, tror jeg. Nej, det var ikke VP. Men jeg så en af dem havde fuld knoglerustning, eller hvad det er. Altså, ham skal jeg overhovedet ikke op og slås med. Så jeg er selv lidt bange imod ham. Hvorfor går det ikke over og flækker ham over på midt? Er der flipbane? Nej, det er der så ikke. Nå, der er ingen på midt. Ej, der var Marie. Shit, det er farligt. Jeg sneak attack. Det her det kommer virkelig til. Ja, der er VP. Der er VP. Jeg klarer dig, eller? Shit, du er syg til PvP. Nej! Nej. Okay. Jeg tror bare sådan hopper ind i næste game. Ej. Sådan igen. Og jeg tager 1 minut før den begynder. Ingen VP. Ej, der er en VP. Vi er døde. Vi er døde. Øjne. Eller det er ikke værd. En bus. Jeg hørte om skulle være en chest. Det er så, men det er kun nogle gange. Ja, det var det. Hej. VP. Jeg ved ikke om jeg kan klare dig. VP er altid god til PvP. Ja, du er professor god. Au! Team! Det er ikke fair. Jeg ønsker at have noget med. Jeg ved ikke, det er sådan længe.
Yes. Der kunne ikke lade mig være. Ej, det vil han ikke. Slå mig en gang. Og jeg lover jumpet. Nej! Hvad? Hvordan går han det? Ui, jeg tror lidt, han er hacker, ham der. Hvad? Hvorfor han står der? Lol. Ej, jeg skal virkelig tage så lang tid. Jeg skider ikke. Vi ses.